Mit navn er Malte Gregersen. Jeg er 27 år gammel, og jeg er kronisk syg. Jeg blev syg, da jeg var 18 år gammel, da jeg gik i gymnasiet. Og jeg fejler colitis ulcerosa, og derfor har jeg så i dag stomi. Jeg synes, når man får colitis, så kan du ikke rigtig finde nogen steder på nettet, hvor der er nogen, der forklarer om, hvordan det er generelt at være syg. Og jeg har længe gået og tænkt på, at jeg skulle da egentlig snakke med andre unge mennesker om, hvordan det var. Om hvordan det er at have stomi, og hvordan det er at være syg som unge menneske. Optrapningen til at skulle få stomi, den har jo egentlig ligget og luret længe, så det er jo ikke det samme, som hvis der er nogen, der får at vide, at de skal have stomi sådan inden for kort tid. Jeg har jo ligesom været syg i maven i flere år. Jeg fik først stomi, da jeg blev 21, så jeg har gået i måske 22. Jeg har gået i 3-4 år og tænkt på, at det nok peger derhen, at jeg skal have stomi. Så jeg ved ikke rigtigt, om det er en besked, hvor jeg har det samme chok, som andre mennesker de vil have. Eller det er den samme forundring over, hey, nu skal jeg til at have stomi, for jeg har jo lige set frem til, at jeg skulle blive opereret, i stedet for andre, der har... Man møder andre, der får stomi ret pludseligt. Mit liv har jeg har prøvet nogenlunde at holde mit liv normalt, men hvis jeg når jeg nu fortæller om det her, så kommer det til at lyde helt åndssvagt, fordi at det på ingen måde har været et normalt ungdomsliv, jeg har haft. Mit ungdomsliv har været meget med besøg på sygehuset, ny medicin, finde ud af, hvad gør vi? Vi lægger en ny plan, som ikke virker, så derfor så har du sådan meget, du får meget sådan en ungdomsliv, der bærer præg af, hey, nu venter vi lige et halvt år mere og ser, hvordan det går, og nu venter vi lige et halvt år mere. Da jeg var 18-19 år gammel og gik til lægen, der havde jeg jo meget sådan en samtale med min læge ude på sygehuset om, at vi skulle forsøge at se, hvor normalt et liv jeg kunne have. Og derfor så havde jeg også den forståelse af, at hey, jeg gider faktisk ikke, at den medicin, jeg får, den synes jeg ikke virker, og det gjorde den heller ikke i øvrigt. Så jeg fik ikke så meget behandling derude, og målet var jo heller ikke, at jeg skulle have stomi på daværende tidspunkt, mens jeg var, før jeg blev 21 år gammel. Så vi prøvede bare at se, hvor nemt et liv kan du have, uden at det chikanerer, at du hele tiden skal være syg. Så hver gang jeg skulle udenfor, så skulle jeg lige på toilet først. Og hver gang jeg kom udenfor, så skulle jeg se, hvor jeg kunne gemme mig hen i en busk, hvis jeg skulle på toilet. Og hver gang jeg kom ind i en bygning, så kigger jeg på, hvor er det første toilet, jeg kan få. Jeg har oplevet, at jeg tidligere bare har løbet ud af baren og skyndt mig, nu kender jeg jo de steder, hvor i byen, så jeg har skyndt mig ud og finde den nærmeste gyde, og så har jeg finde det nærmeste gemmested og gemme mig ind bag det, og så bare tage bukserne og skidt. Og man kan jo se det meget sådan, at jeg har haft en helt anden måde at tage i skole på, end andre studerende, der skulle på uni. Jeg har startet min dag med at vågne, nok klokken 3 stykker eller sådan noget, gå på toilettet, så er jeg kommet til at sove igen og sove til lige klokken 7. Så er jeg vågnet og gået på toilet. Så er jeg gået i bad og spist morgenmad og ordnet alle de andre ting, man nu ellers gør, inden man skal i sted. Så er jeg gået på toilet igen. Og så er jeg gået ned til min cykel, og så har jeg altså skulle stå der og overveje, om jeg godt kan cykle, eller om jeg skal på toilet igen. Efterfølgende så har jeg cyklet fra min bolig på vej ud til uni. Ude på SDU, ude i Odense, der ligger sådan en lille skov før uni. Den har jeg så skulle overveje, om jeg kunne nå at komme ind på uni og komme på toilet, eller om jeg skulle bruge den skov. Det resulterede ret ofte i, at jeg har stået af cyklen, og så er jeg løbet ind i hækken, eller ind i hegnet for at gemme for alle de andre cyklister. Været på toilet, tilbage på cyklen, ind på uni, finde det nærmeste toilet, gå på toilet igen, og så vaske mine hænder, og så ind til team. Men det er bare for at komme på uni. Og så står du der klokken 9 efter den første pause. Og så er spørgsmålet så, hvor frisk du egentlig er, og hvor mange gange du så ellers har toilet på sig resten af dagen. At mit liv har været så voldsomt, fordi det har jo handlet altid om, hvor er det nærmeste toilet, og hvor kan jeg komme af med det næste gang. Fordi jeg ved, at den kommer her om 20 minutter igen. Så hver gang jeg har brugt toilet, så kommer det 20 minutter, en halv time, 40 minutter. Så skal jeg på toilet igen. Og det tænker jeg umiddelbart ikke er planen, at der er nogle mennesker, der skal have sådan et liv, inden de får stomi.